Hvorfor gik det, som det gjorde? Hvorfor var det så svært? Hvorfor gemmer jeg min styrke? Hvorfor er jeg blevet så svag? Hvordan kan jeg hjælpe mig selv? Hvordan vil det være, hvis alting bliver godt? Hvordan bliver jeg okay igen? Jeg har så meget at give. Jeg vil have min styrke tilbage. Jeg vil have lykken igen. Jeg vil have opfyldt mine drømme. Jeg vil turde være mig selv. Hvordan